En kontrastopbold. Smart. Han er meget opmærksom på, hvor Jankovic er placeret i duellen her. Stopbolden der. Hun kan se, at hun bakker, og i det hun bakker, ja, så kommer den. Var det flot. 20 minutter har kampen varet i. Det er lang tid i den her varme fugtighed. Vi tager på kræfterne. Nej, så laver hun sådan en dobbeltfejl. Hold da op, og måden hun laver dobbeltfejlen på, at opkastet var jo helt skævt. Hun falder helt sammen. Måske en ny at pege på, hvem der trækker det længste strå i den her kamp. Det var lige før, at det gik galt for Jankovic. Jeg forstår stadig ikke, at hun ikke kommer mere frem. Sådan en høj bold, der kommer tilbage fra Arvidsson. Der kan hun godt gå frem og udnytte sin meget sikker slagflugt. Jankovic har vundet 6 titler, Erik. Der kommer snart en $100.000 turnering i Odense for damerne. Så det er jo dejligt. Long line. Der må hun alligevel kapitulere den. Han rammer banen 2 gange. Det er smart spillet, Arvidsson. Det er sådan et point, der kan give en så meget fornyet energi. Og ikke mindst vilje til at gå hele vejen. Jeg ved ikke, om hun glæder, hvad der skete der, eller hun bare er totalt afkræftet efter duellen her. For det var virkelig et point, der kostede mange kræfter. Jeg så håber, at det ikke er noget alvorligt. Jeg tror bare lige, hun skal have lidt ekstra tid til at restituere sig og få lidt luft. Men hvilket flot point af begge to. Hold da op. Har hun misset nogle af dem? Jeg kan ikke erindre, hvornår hun sidst missede en forhåndet langs med linjen. Og partiet til Arvidsson. Og det var da et dejligt parti at vinde for Jankovic efter det forrige parti, som virkelig kostede mange kræfter. En hvilken flugtning at komme op med Arvidsson. Her. Den skal... Okay, det var godt. Overdommeren korrigerer sin linjedommer og dømmer den god. Men det kan godt være, at Jankovic så udfordrer dommeren i billedet her.
Og så spørger hun også lidt om, hvor mange challenge har jeg tilbage. Det er også vigtigt på det her tidspunkt. Man kan godt se der, dommeren. Det er altså hårfint. Nej, kære ven. Hvad var dog det for en flugtning? Igen, hun mister simpelthen et skridt frem i banen. Hun kommer ikke hurtigt nok frem. Og det er simpelthen nerver på det her tidspunkt. Det er sådan en flugtning, hun normalt aldrig vil misse. Det var bedre. Der er i hvert fald et eller andet, der ikke stemmer helt. Min teori er simpelthen, at det hårde program, som hun har været igennem, først spiller med i Los Angeles, så Montreal, og så til OL, og så tilbage igen. Det kræver altså virkelig, at man har en god fysik, og det har hun. Men også mentalt er det trættende. Og knytnæven. Hold da. Der var langt ned til den baghånd. Det var lidt af en herresmash. 15-30. Samme mønster igen og igen. Og det meste af kampen, Arvidsson. Ja, hun kan ikke gøre andet i den situation, Arvidsson. Så tilbage. Det er synd, hun ikke får placeret bolden lidt mere væk fra Jankovic. Så kan måske være, at hun kunne komme tilbage i duellen, men det er godt kæmpet af Jankovic. En pragtfuld baghånd. Behersket. Nej! Den ville ikke over Arvidsson. Den bliver hængende på netkanten. Det betyder matchbold til Jelena Jankovic. Efter 2 timer og 45 minutter spil har hun sin første matchbold. Thank you. Og der er den. Hun gør det den anden side. Med nød og næppe spiller hun sig videre til 3. runde. Hold op.